I militæret, der står vi altid tidligt op. Og det er lige nøjagtigt det, vi har gjort. Klokken er 6:30 om morgenen, og vi gør os klar til at patruljere rundt omkring militærbasen. Vi skal være militærpoliti i dag. Og til det, så er jeg fået fat i nogle få skins og modeller, som prøver at ligne det danske så meget som muligt. Jeg starter med at præsentere den her skin, som er lavet af Nimble TV. Det er skinnet af dansk forsvar. Som man kan se, forsvaret, det er danske korp. Ret fedt lavet, synes jeg. Selvom der måske kunne være lidt bedre tekstur på, jeg ved det ikke. Men det er sgu godt nok som første gang, synes jeg. Og så har vi selvfølgelig en lille varvogn. En T5'er lavet af Nimble TV også. Han har skinnet den til dansk, og han har kaldt den militærpoliti. Det er det, vi har fået fat på, sådan at vi kunne få lavet en ordentlig militær patrulje ud af det. Så ja, vi skal være militærpoliti, og vi skal foretage de opgaver, som kommer til os igennem HS, fordi jeg ved ikke ellers, hvilken opgave jeg skal lave, fordi jeg kan ikke forandre opgaver end ude fra HS, så det bliver lidt svært. Så ja, sådan noget som Pursuit in Progress, det er selvfølgelig det politiarbejde, det skal vi ikke tage os af. Men hjertelig velkommen til GTA 5, militærpoliti, bygget på RSPDR fra selvfølgelig. Så ja, det bliver spændende at se, hvad vi kommer ud for. Så ja, vi kører bare rundt og ser, om der er noget. Om alt er, som det skal være og sådan noget. No biggie. Men jeg håber ellers, jeg har haft en god uge. Det har jeg godt nok. Den har været meget, meget travl, men den har været præget af meget sygdom og sådan noget, men det er blevet meget bedre efterhånden, heldigvis. Og jeg håber også, I har nydt det gode vejr, der har været de sidste 2-3 dage. Lad os se, om vi har noget. Altså det der er lidt nederen ved at lave en militær patrulje, fordi altså alt det her er tilegnet til politiarbejde, som man får af opkald. Der er ikke rigtig noget, der falder på plads til militæret. Så det er derfor, at jeg har, ja, jeg har ikke været så særlig glad for at lave en militær episode, fordi jeg ved ærligt talt ikke, hvad jeg skal lave, end at foretage en politiarbejde. Hvilket er lidt retarderet, synes jeg. Se på Pursuit Progress, og man... Great Ocean, det er lige ude for militærbasen. Grand Theft Auto. Det hele er det ude fra basen, man kan sige. Pursuit. Amen. Hold da op, Pursuit. Pursuit.
Nej, men synes jeg ikke, der er jo ikke rigtig noget, som man kan sige. En militærbase. Nice kampvogn. Når jeg i øvrigt, så har vi også vores... Vi har den danske F-16 Falcon fly. Yes, der har vi. Meget fed skin. Og den er lavet af Dennis TP. Det er pisse godt lavet af ham, det synes jeg. Jeg er helt vild med den. Kan selvfølgelig hentes på GTA 5 mods. Hold da kæft, der er ikke en skid at lave. Grand Theft Auto. Seriøst, skal vi tage det som militærpolitik? Det er jo lige her, Catch up the pursuit. Okay, det er så lige her ude fra basen. Det er så i orden. Nu er vi jo militærpoliti, så. Okay, den gad ikke åbne, så fair nok. Altså, den kører jo på privat grund, den der. Så jeg tror da, vi skal lige stoppe den en gang. Vi tager lidt offroad her. Ja, det gør den også. Det er jo privat grund, når det her omkring militærvæsenet. Okay, du kæmper lidt, det er alright. Du vil have lidt kamp. What the crap, det der, det er en glitch, som man aldrig før har set. Hovedstationen, kan I sende en buzzard? En angrebshelikopter til at komme og og likvidere det køretøj her. Det gider vi sgu ikke finde os i. We've got units requesting air support over North Chumash. We are in route. Air support in route. Militærfaldsi, de finder sig sgu ikke noget. Hey du der, militærpoliti. Hold lige der. Du skal ikke prøve på noget. Ah, dammit. Altså militæret, de skyder jo, inden de stiller spørgsmål. Kom så, militærpoliti. Ned på jord nu. Du er anholdt. Du skal ikke prøve på noget. Kan du se det store gevær jeg har? Det kan nemt blive brugt på dig. Oh, here we go again. Anhold en, som er politiets arbejde. Come on. Det er jo fuldstændig plat. Kom så her. Kom. Jeg er virkelig muggen lige nu, fordi det her, det er politiets arbejde. Det er slet ikke militær. Falcon 87 til tårn kalder. Vi skal have en transportvogn til at komme og hente en, der blev anholdt herude for militærbasen ved US Route 1 North Chumash. Kom. Skift der. Wow. Nej, hvad sker der? Okay, det var en WTF moment, det der lige der. Alright, sådan der, så er vi tilbage igen. Blev behandlet af et godt lægehold, efter vi fik bidt vores nakkehal af en eller anden crazy rovdyr, eller hvad var det for noget? Jeg så ikke rigtigt, hvad det var for noget, men
Det kom ud af, helt ud af en ting, og så gik det bare til angreb. Jeg ved ikke, om det var hans kæledyr, eller hvad det var. Men det fik reddet ham i hvert fald. Men nu sidder han så ind i bag ved køretøjet her, og anholdt. Ja, og jeg skal så køre til en freaking fængsel herfra, det gider jeg ikke. Glem det. Attention all units, we have a 503 on Great Ocean Highway. Officers report a 148 on Route 68. Come on, har vi ikke noget lidt mere militæragtigt? Pursuit, skide freaking pursuits hele tiden, hvad sker der? Pursuit og farm suspects, lad os tage den så. Jeg kan høre, at det bliver beskudt. Jeps, der er de. Og der er allerede eftersættelse i gang. Jeps, der er der. Åh! Oh. Kom så! Pluk dem ned! Du skal ikke få lov til det her. Hvor den anden? Er det alle sammen? Nej, det er sgu ikke. There we go. En mere. Kom så kollega, shoot them down. Så må vi bare gøre sådan der. Og så kom der også lige kampvogn der. Arh, det var det ikke lige nødvendigt. Jeg kunne også patrullere den der, men nu er det ikke noget, vi skal i krig eller noget, så. To damer er likvideret, for at de har prøvet at komme ind i militærbasen. Det tror jeg i hvert fald, det var deres formål. Og en mand. Vi kan ikke rigtig... Jo, vi kan godt tilkalde retssikningerne heroppe, det kan vi godt. De samarbejder sammen med os, så det gør vi. Jeps, og vi skal have en... Vi skal have redningshjælp, så jeg kommer og beslaglægge køretøjet også. Og der var en mere, alright. Så de var der fire i alt. Lad os undersøge køret. Nej, hvad skal vi undersøge? Nej, jeg ved sgu ikke. Vi skal lige have gør sådan, at vi kan undersøge det. Sådan der. Kan I så tage ham der? Okay, de har taget ham godt. Right. Beslaglæg køretøjet. Gunshots. Endnu en. Lad os tage den der.
Nej, ind for basen. Hold da op. Det må jeg sgu nok sige. Så skyder de løs, du. Her i basen, her skyder vi først. Militærpoliti, militærpoliti, drop det våben nu! Og fruen, hun er likvideret. Dammit. Alt er under kontrol her, sheriff. Alt er under kontrol. De er blevet likvideret. Alright. Tow truck og rejstekniker. Fordi det her eftersættelse, det er sgu bare, det er slet ikke, det er ikke militærpoliti overhovedet. Det er almindelig politi. Så det bliver kedeligt i længden. Men jeg håber stadig, at I kunne lide det. Til jer, der har efterspurgt den her lange ventede militær video. Så ja, desværre så kunne jeg sgu ikke komme med ud af det. Så ja, det vi fik ud af desværre. Men vi må se, om der kommer noget igen på et andet tidspunkt. Men gå ud og nyd det gode vejr, mens det er der lige nu. Så, see you all. Hej hej.